så det ikke går ud over vandløb og grundvand og natur. Myndighedssamarbejdet. Grunden til, at det virker, og grunden til, at det er en rigtig god idé, det er, at når vi mødes og samarbejder om nogle fælles udfordringer og finder fælles løsninger, jamen så lærer vi hinanden at kende, og vi kan sætte de rigtige mennesker sammen, og vi kan få tingene til at ske. Og det kan godt være, at gylleområdet ikke er særlig sexet, men det er faktisk et område, hvor Danmark har enormt meget viden og enormt dygtig teknologi. Og der kan vi være med til at gøre en forskel. For eksempel i 11 millioners byen Harbin, der har de længe haft udfordringer med at finde nogle gode måder at sprede gyllen på, så det ikke skader deres vandløb, deres grundvand og deres natur. Og her er det, at Danmark vi kan komme ind. Vi har flere årtiers erfaring med spredning af gylle og med brug af teknologi på en måde, sådan, så vi både har en effektiv landbrugsproduktion, men også passer på vores natur. Og hvad betyder det så? Jamen det betyder, at jo mere vi samarbejder, jo mere tillid og jo flere bedre og gode relationer får vi til hinanden. Og det gør så også, at når kineserne de søger efter nye teknologiske løsninger inden for deres landbrug, jamen så kigger de til Danmark. Og hvad er det så, vi kan tilbyde i Danmark? Jamen vores gyllevogne for eksempel. Lige nu der er det sådan, at der kører 5 gyllevogne rundt på markerne i Harbin og spreder gylle. Og sådan en gyllevogn den koster ca. 1 million kroner hver. Så myndighedssamarbejde, det er også godt for eksporten.